folk vil ikke komme til Frederikssund by, og nu vil vi vise jer hvorfor. Der er graffiti over det hele. Plakaterne bliver aldrig opdateret, som vi ser her. Og plakatholderen bliver jo aldrig gjort rent, som vi ser her, hvilket gør Frederikssund meget ulækkert og beskidt at være i. Det her er det tætteste, vi kommer på kul, og så bliver det en gang vedligeholdt. Hvis vi kigger nedad her, så er der gamle madrester, blade, gamle slikpinde, cigaretskodder. Ja, det kommer efter jer. Så hvis vi går lidt længere den her vej, så bliver, så bliver det en gang vedligeholdt. Man kan se, der er rust, alger og så videre. Det skal der gøres noget ved. Frederikssund har ikke nogen gode butikker. Vi har en bank. Og en bank. Og endnu en bank. Så har vi også en bank. Og en bank. Som vi kan se, er Frederikssund en meget beskidt og kedelig by. Der skal gøres meget for, at Frederikssund vil blive en attraktiv købstad igen. Og det vil vi hjælpe med. Solution for the people!